Et dejligt sprødt flyet. Ja, det viser Ole dig i dag, og han viser dig, hvordan du folder det på den helt rigtige bagermanér. Vi bruger to typer af non-stick flytforme. Så se med her og bliv inspireret til at bage nogle flyt selv. Så skal vi bage igen, Ole. Hvad er det for en bog, du står med? Det er en bog, vi har fundet på et loppemarked. Bag selv værdigt brød, udgivet af Brødets Bånd. Som jeg ikke tror, jeg handlede mere. Det er 19 forskellige bagerier i Danmark, som har givet en opskrift. Og den skal vi prøve at lave nogle ud fra. Ja. Men det er en rigtig dejlig bog i hvert fald. Ja, det er det. Den er lidt anderledes, fordi det er virkelig... Man kan virkelig se, at det er bagernes egne opskrifter. Så vi må i gang. Vi prøver. Tilfreds med dig, Ole. Ja, rigtig smidig. Fin dej. Ja. Ja, Ole, når vi kigger her på opskriften for Monas festflyt, så får vi jo at vide, at... Hvad er det, der står? Så siger du den. Der står hvidløg, ost, gulerod og solsikke. Det kan man blande i dejen, mens man kører den på maskinen. Ja. I dag har vi valgt at lave den helt plain. Ja, og der står så, at vi kan lave den i flyt og i burgerboller. Så vi laver to forskellige flyt og burgerboller til i aften, okay? Ja, og vi har fået vores dej. Den er rigtig fin nu. Hævet fint. Så nu skal vi lave nogle flyt. Hvis nu vi tager og laver til vores burgerboller, de skal nok være 100 gram. Så ser vi lige, hvor mange vi har. Så har vi 1200, og der skal vi lave 4. Det var nemt. Perfekt. Det håber vi. Og vores burgerboller her, dem kunne man have penslet med et æg og komme sesam på, så havde det været rigtige burgerboller. Ole, hvad siger du til lidt koldt smør? Smør ved øl, ikke nu. Du har taget kaffen. Vi smager. Det gør vi. Perfekt, hurtigt flyt. Kan bruges til hvad som helst. Ja. Til suppen, til ost, til morgenmad. Så. Det kan det. Så I må i gang. Ole, det er jo ekstremt hvidt det her. Det er det. Der er ikke ret meget smag i. Så det giver mening, det der står i opskriften. Tilsæt hvidløg, ost, gulerødder og solsikke. Ja. Så bliver det mere et madbrød. Det gør det. Ja. Men det må man jo bare smage ovenpå. Smagen smager vi på. Det gør vi. I dag gør vi.